Okay. Ja, vi må I'm running through the jungle, running like a slave through the underground tunnel. Told y'all niggas better get these bitches, cause I spit till my lips need 16 stitches. You got it all? Yeah, I've got everything. What about you, Rob? Yes, nigga. Damn, boy, I'm what? How can I be a nigga? Let's go! Yeah, we're going. Så synger jeg. Nej. Sig til de andre, at jeg er på vej. Damn, nigga. Ting jeg skal se. We got a schedule! Han er blå lue, jeg er på vej. Schedule. Og jeg glæder mig til det, der skal ske. Sig til de andre, at jeg er på vej. Og jeg nyder hver det skridt, jeg... Hey, man! What's wrong, Scott? What's wrong with you? Oh, no, Scott! Scott! Your hands, nigga! Oh, no, Scott! Scott, don't die! Don't die! Scott! We lost him! Scott! Scott ligger her med koldbrand. Koldbrand opstår, når en legemsdel mister blodtilførsel. Denne situation kan opstå på grund af en skade, infektion osv. Man har en højere risiko for at få koldbrand, hvis man har en alvorlig skade, en blodkarsygdom, diabetes eller et svagt immunforsvar. Men i denne situation for Scott er det frostsprængninger, hvilket forudsætter døden, da han ikke får akut nødhjælp. We need to continue, man. Okay. Rest in peace, rest in peace. Sig til de andre, at jeg er på vej. Og jeg nyder hver det skridt, jeg tager. Der er sol overalt, nu er jeg på vej. Og jeg smiler til alt det, jeg har. Det er dejligt at rejse afsted med en ven. Til trods for, at vi langt fra er ens. Så jeg siger. Let's make a camp for the night. Okay. Need the gloves off. I got the tent. Oh, darling, what's my good? Gotta between you. It's hard to be a mountain climber. Yes, man. I'm late, bitch. Rock's coming! No, no, no! No! No, why are you doing this? No, no, Udover diverse forskellige ting, som kan ske, når man bestiger et bjerg, så er der stor risiko for, at man bliver ramt af en sten eller et stort isstykke. Rob bliver ramt i maven af en stor sten, som laver et hul ind til hans indvold. Da Rob ligger ned, kan han se en masse blod og lidt af hans tarm. Han river tarmen ud og dør med smerte. Sorry, I gotta leave. I gotta make it to the top.
Det er dum, mand. Hallo, du skal gå meget længere, jo. Det er om det her. Rest in peace, Scott. Rest in peace. Skål for helvede. Jeg skal ikke sige Why you? Okay, hey, I skal altså gå. Nej, okay, eller han begynder at tude, så siger og jeg får frokost. Det skal være... Nej, jeg skal ikke have brænde på det. De skal ligge bare sådan sådan. Frokost på bjerget. Har du med ketchup? Det er det der. Nej, det var på jorden. Det er jo lige meget. Er det ikke en viking, eller hvad? Jo, men jeg havde kraftigt ikke skraldebjergslort. Oh yeah, oh yeah. Jeg skal tisse, jeg skal tisse, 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 tisse. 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 Stop nu, folk kigger over i bilen. Ej, lad være, Rasmus.